selv de stærkeste af os. Ikke ind imellem alene og foran spejlet. Svage, hulkende børn. Eller mærkelige dæmoner. Danmark er stor. Stor som de største. Ja. Større endnu. Men de reaktionære, de konservative og aristokraterne. Dit liv. Ser du ikke, at jeg arbejder, kvinde? Sødeste dit liv. Vi skal afsted til teatret.